Patrick og Silas er til uofficiel VM i Yatzy på Butler Bar i Aarhus for at forsvare deres titler som verdensmester. Kom så, trodspark. Nej! Flot hus ellers. 27, ikke? Det tager vi. Vi har jo én ting, vi kan i dag, og det er skuff. Ja. Forventningerne er høje. Og, der er en målskive på ryggen af os. Vi prøver at leve op til dem. Ja, så er vi i gang. Det er VM i Yatzy. Simpelthen. Det er en turnering, hvor the winner takes it all. På Butler Bar afholdes der hvert år både EM, VM og OL. Nej, vanvittigt. Så tager vi 26 chancer. I aften er der 1.400 kroner på højkant. Og så skal det jo lige siges, at vi er forsvarende verdensmester. Det er jo også en årsag, kan man sige. Så kan vi ikke backe ud i dag. Nej, man må forsvare titlen. Det kan vi sagtens. Barndomsvennerne har et klart mål for dagen. Vi løfter trofæet endnu en gang. Tager pengepræmien, og hvad fanden der ellers var på højkant. Lige nøjagtigt, mand! Så kører vi. PT. En sejr, en kamp spillet. 2-0. Drømmen lever! Silas og Patrick er videre fra deres første kampe. Nu er det vind eller forsvind. Ja, jeg skal lige stramme op. Vi har den her. Yes. Drengene vinder, men heldet vinder hurtigt i Yatzy. En mere. Det var jo meget nemt. Trus. Det er fint, VB. Kom igen. Det er ikke det her mod Tønder og Bine. Jeg tror faktisk, vi vandt 2-1. Sådan. Jeg tror faktisk, det var os, der var. Jeg vil sige, at Yatzy det er forbundet med en stor portion held. Men man skal alligevel kunne vælge de rigtige ting på pladen, for at det bliver afgørende i sidste ende. Der er jo lidt sandsynlighedsregning i det. Det er der helt sikkert. Han er revisor, så jeg har... Tidligere revisor. Ja, tidligere revisor. Jeg har matematikeren på min side. Ja, han laver de store slag, jeg laver de store beregninger. Jeg tror på det. Silas og Patrick er nået videre til semifinalen. Ja, 4-1. Men sejren er endnu ikke sikret. Enten er der gravøl, eller også så er der sejrsøl. En Yatzy fra modstanderholdet kan sende drengene ud af slutspillet. 2-6 her, værsgo. Patrick og Silas' drøm om at løfte trofæet igen er blevet knust i semifinalen. Vi er tabt til et bedre hold. Nu er der gravøl. Men mon ikke, de vender tilbage i topform næste år. Jeg har ikke Vi er her for, at vi får at hygge os. Vi hygger os. Og vinder man, så tager man det med. Men altså, hyggen er priority number 1.